kan sige, at det her det er ude i Vedelæv. Her har der Vedelæv Havn. Og det er derinde, vi klæder om. Inden for enden af den her badebro. Og du cykler simpelthen bare ned til Vedelæv Havn, og så tager du grusstien herud. Og det er klokken 6:30 til hverdag.